I dag skal vi kigge lidt på, hvad for nogle muskler du aktiverer under løb. De muskler, som er vigtige, når du løber, det er forlovsmuskulaturen, især når du lander ned på din fod. Så skal vi gerne kunne generere kraft nok i din quadriceps, dit forlov, til at støtte knæet godt op. Vi også skal kigge på din ballemuskulatur, som er med til at stabilisere omkring bækkenet, men det skal også være med til at lave en fremdrift af dit løb. Den første, vi kigger på, det er push-off-fasen, hvor vi kigger på, hvad kræver det egentlig at komme fremad. De muskulaturer, der kræver noget af, det er vores lægmuskulatur, det er vores baglår, og det er vores ballemuskulatur. Dertil så bruger vi faktisk også lidt af den lysmuskulatur i forhold til, når du også skal tage det ben tilbage. Så alt det her, det er et stort samspil med, hvordan virker de muskulaturer. Så er der selvfølgelig også andre muskulaturer, som også er vigtige, som er mindre end de muskulaturer, som vi snakker om. Det jeg kan hjælpe dig med i forhold til løb, det er, at jeg kan kigge på din styrke og den svage sider i forhold til løb. Jeg kan kigge på din løbestilsanalyse, som jeg vil sige noget op på vores løbebånd. Dertil så vil vi også lave en styrkemåling af de vigtige muskler, som du bruger under løb, hvor du får noget analyse ud af det, i forhold til, hvad har du brug for at styrketræne ved siden af dit løb. Hvis nu du har ondt i knæet, eller hvis du har ondt i hoften, eller nogle andre steder, når du løber, så kan jeg også godt hjælpe med det. Jeg laver både behandling, jeg laver genoptræning og styrketræning.